Jeg hedder David. Jeg går på sydskolen afdeling Asnæs, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Det er flot, Gustav. Det er da ikke endnu. Skal det ikke være med? Det er også med. Det er ikke fandme meget gode. Nej, det er så stærkt. Ej, der er sød. Ja, så er det den her. Det er fisken, der trækker sådan der. Og det er... Yes! Nu får vi så. Kan man bo, kan man derude? Ja, kan man bo, det kan jeg.